hvis vi så dykker sådan lidt længere tilbage ind ned i sådan YouTube, der har du sådan lavet det sådan, hvad kan man sige, sådan, fordi du har flere ting, du ligesom har haft gang i, flere projekter, så har du måske lavet det sådan lidt, altså sådan lidt, ikke måske on and off, men sådan med længere pauser imellem. Hvordan vil du sådan beskrive, at det sådan har udviklet sig, både sådan contentmæssigt, men også, ja, hvordan synes du det, altså hvordan har det udviklet sig for dig? Det er bestemt gået fra, kan man sige, ikke, at den hype, der har været omkring YouTube, og specielt også dengang herhjemme i Danmark, ikke, da guldtuben var en stor ting og sådan noget, og det fik hele Danmark med på den her platform, at det med at ride på den bølge og have det momentum, synes jeg var det, der var aller sjovest, ikke, at lave. Både sammen med folk herhjemme, som nu også er blevet ens kammerater, ikke, men også at kunne fortælle historier, fordi at det var der, folk var. Og altså, min største barriere i det har været, at så har jeg også altid skulle lave forskellige ting for andre, ikke, og for andre firmaer og sådan noget. Så man har også brugt YouTube meget som sådan en portfolio til at vise, hvad du kan. Yeah. Og det tror jeg også har været det rigtige valg, i forhold til, hvad vil du så gerne nu? Mm. Igen det her med ikke at være afhængig af de her platforme her. Ja, yeah. Præcis. Det er meget.